Velkommen til Dansk til dette lille fyraftensmøde. Teknologirådet, det nye teknologirådet, kan I godt på gaden. Vi mangler stadigvæk, at parten har sagt, at gerne vil komme, fordi vi har jo de her partier, så jeg synes, vi skal se at komme i gang. Det er jo et temamøde fyraftensmøde, som handler om rigtig energipolitik. Og vi har som sagt kun to timer til rådighed, men og vi har tænkt os, at det skal ikke være så formelt. Derfor er der heller ikke sådan en afskilt, men forhåbentlig bliver det en engageret møde med en god debat, hvor vi kan inspirere hinanden. Det er i hvert fald de tanker, vi har haft omkring. Og lidt nærmere, sådan med sætte lidt flere ord på, så det vi gerne vil diskutere i aften, det er jo, hvad det er for veje, I synes, vi skal følge, hvis vi skal nå i mål med de energipolitiske målsætninger, der nu er sat for 2020. Jeg hedder By Larsen, og jeg er projektleder i Teknologirådet, og det har jeg været i over 10 år, og jeg har været ansvarlig for rigtig mange af de energiprojekter, vi har lavet igennem siderne af Teknologirådet. Rundt om bordet der sidder der en række gamle kendinger af huset, som vi vil kalde. Nogle af jer har siddet i vores repræsentantskab. Nogle af jer har været med i vores arbejdsgrupper omkring energi, klima og transport. Og nogle af jer har holdt oplæg, og vi har lavet høringer i Folketinget. Så rigtig hjertelig velkommen til jer. Men også velkommen til de nye ansigter i blandt os. Det er jo også dejligt at gøre nye bekendtskaber, så I skal være rigtig hjertelig velkommen. Også jer, der ikke har været her i Teknologirådet før. Som I jo nok ved, så er Teknologirådet jo blevet transformeret fra at være sådan en offentlig institution gennem over 20 år. Så blev vi nedlagt i november 2011. Og i den proces er vi altså sådan overgået til nu heldigvis at kunne fortsætte bare i en ny ramme. Nu er vi en erhvervsdrivende fond med et almindeligt formål, non-profit organisation. Og vi er i fuld gang med at finde vores nye ben uden offentlig støtte overhovedet. Men vi vil godt ud, og vi synes, det går rimelig godt. Og vi har jo helt sikkert en ting, at vi rigtig gerne vil tage noget af det gamle med ind i det nye. Rigtig meget endda. Og noget af det, som vi har været rigtig glade for gennem mange år, det er den dialog, vi har haft med vores omverden om vigtige emner, som f.eks. energi. Det vil vi rigtig gerne fortsætte med, og det er også en af grundene til, at vi gerne vil lave sådan et temamøde som det her. Prøv at samle nogle af jer, som beskæftiger jer med en vigtig udfordring for samfundet, og have en god diskussion om det, på kryds og tværs af faglighed og på kryds og tværs måske af uenigheder. Vi vil også rigtig gerne bevare et andet element, som vi har været rigtig glade for gennem årene, og det er det, vi har udgivet et nyhedsbrev, som vi har kaldt for Råd til Tinget. Det skifter nok navn nu, men vi vil gerne fortsætte med at lave sådan et nyhedsbrev, som meget kort og præcist laver status på et aktuelt emne, som vi arbejder med. Og derfor er Ebbe Søndervis også her med her i eftermiddag i aften, fordi Ebbe Søndervis er journalist. Han har bidraget med rigtig meget journalistisk skriveri for også et gammelt teknologiråd og blandt andet lavet mange nyhedsbrev for os. Og nu har vi besluttet, at vi laver også et nyhedsbrev i det nye folketeknologiråd, og Ebbe skal hjælpe os med at få det løbet i gang. Og vi har besluttet, at temamødet her i dag om energi, det skal vi blandt andet for det første nyhedsbrev i det nye regime. Så det er derfor, at Ebbe med og lytter med og skal så i gang med at skrive noget her om ikke så længe. Ja. Vi har tre oplægsholdere på programmet, og de to af dem er allerede kommet. Tredje håber vi plukker op. Den første, det er Michael K. Nielsen fra Dansk Byggeri, og Søren Madsen fra Det Økologiske Råd, og så mangler vi Per Hugmann Jespersen fra RUG, som på bogen kommer på masen ind ad døren på et eller andet tidspunkt. Tak fordi I har været med til at komme med nogle, jeg bedt om at lave nogle korte oplæg, men alligevel at komme med nogle vigtige input til den diskussion, vi gerne vil have i dag. Vi regner med, at de her tre oplæg kommer til at tage til sammen en lille times tid, så der bliver ikke så meget tid til i første omgang at diskutere mellem de enkelte oplæg, men nogle korte spørgsmål kan vi selvfølgelig altid finde plads til. Men når den første time er gået, så regner vi med, at vi har fået de her tre oplæg, og så er det sikkert
sidste times debat, så kommer der nogle sager på bordet.